rygning er den største dræber i Danmark. For lidt motion er den næststørste. Den tredje største dræber er luftforurening. Men jeg kan jo ikke lade være med at trække vejret. I større byer udsættes du for luftforurening, der svarer til passiv rygning fra op til 7 cigaretter om dagen. Børn er ekstra udsatte, da de er tættere på bilernes udstødning. Hjælp den rene luft på vej. Kræv ren luft i din by.